Jeg vælger at læse medicinalkemi, fordi jeg synes, kemi var rigtig spændende i gymnasiet. Men jeg synes også, viden omkring lægemidler var rigtig spændende. Så jeg kunne godt tænke mig at vide noget mere omkring lægemidler og fremstilling af lægemidler. Så jeg overvejede faktisk at læse medicin, men jeg ville hellere vide noget om, hvordan man fremstiller det i et laboratorium kemisk set, end jeg ville vide noget om, hvordan man bruger lægemidlerne. Og derfor valgte jeg at læse medicinalkemi.